Hvad så? Så sad I alle sammen og så fjernsyn? Mhm. Hvad så I så? Star Wars. Gad pigerne også godt at se Star Wars? Nej. Nogle Nogle piger piger. vil se Hello Kitty. Nej, det så smukkerne. Hello Kitty ligesom dig. Men var der 2 fjernsyn, August, på samme tid? Mhm. Nå. Havde han noget Hello Kitty legetøj? Han havde kun Star Wars legetøj. Mhm. Men var I på skattejagt? Var du på skattejagt? Nej, jeg har ikke været mig. Bimse, vi har ikke været på skattejagt i dag. Men var du på skattejagt? Har du været på